Jeg vil sige, sidder man derude nu og tænker, helt tilfældigt, en dag er man måske med i et helt tilfældigt nyhedsindslag om ejendomshandel, så tænker man, hvordan kan man egentlig få lov til at få lidt mere exposure i nyhederne i form af product placement? Jamen, så skal man bare gøre ligesom denne meget product placement-entusiastiske ejendomsmaler. Ja. Jamen, velkommen til Søndagsvej. Træd indenfor. Hos Home sælger de lige nu ud af lageret af huse og lejligheder. Hvad siger du, Jacob? Ja, det er da fandme frækt. Også fordi han vinkler den. Altså, der kan man, han er virkelig trænet i det der, så lyset ikke rammer forkert. Præcis, der er ikke noget kendskab i ringbindet. Nej. Og jeg tror aldrig nogensinde, der har fandtes sådan en ringbind i Home. Det er det, altså bare fået trykt til lejligheden. Ja, lige præcis. Det her er bare en lille snippet fra et langt indslag. Nu vil jeg godt vise dig hele indslaget fra nyhederne, hvor Jan Fogh Jam, han viser rundt i det her hus. Ja. Jamen, velkommen til Søndagsvej. Træd indenfor. Hos Home sætter de lige nu ud af lageret af huse og lejligheder. Tanken om, at det kan, altså, at renten kan stige igen, det gør det også, at man gerne vil finde noget hernede. Lad os hoppe ind i stuen og kigge. Den lave rente giver den en mulighed for at få råd til flere eller bedre kvadratmeter. Det kan vise sig at være et heldigt tidspunkt at sætte fødselbyen på købskontrakten. Tak for det. Ja, selv tak. Og så nu. Så parret er travlt med at finde rammen til familiepånden, og huset her har i hvert fald potentiale. Jeg kan godt sige, at hvis jeg skulle sælge noget, så ville det have været via Home.